Design kan hjælpe syge og handicappede med at skabe objekter, der måske ikke er så sygelige og kedelige og kliniske at se på. I mit PhD-projekt der kigger jeg på accessory design som et fagfelt, vi har på Designskolen Kolding. Og accessory design er tit og ofte objekter, der bliver designet til kroppen, til udsmykning omkring bærerens identitet. Jeg har i samarbejde med designstuderende og virksomheder, der laver kropsbåren sundhedsdesign, udviklet en måde, hvorpå vi kan designe de her objekter i en mere personlig og håndterbar måde. Jeg har kigget på, hvordan de studerende arbejder inden for accessory design, hvor de kigger mere på bærerens personlige præferencer, identitet, personlig udsmykning, materialevalg, og ligesom kigget på, hvordan de her forskellige måder at designe de her smykker eller andre accessories som et ur eller en hat eller et tørklæde. Hvad det er, der ligesom bevæger sig inden for det fagfelt. Vil du høre mere om mit PhD-projekt, så skal jeg forsvare det på Designskolen Kolding den 12. september fra kl. 13 til kl. 16. Og det er en torsdag, så det er en dejlig dag. Og kunne se forsvar på, håber jeg. Tak.